Jeg går ikke op i mit fysiske udseende, da ens personlighed kan gøre en smukkere. I den moderne verden er det svært at leve uden telefon. Hvis jeg har problemer, har jeg virkelig brug for min telefon. Som helt lille droppede jeg ud af skolen, men det er først nu, jeg forstår, hvor vigtig uddannelse i virkeligheden er. Hvis det var muligt, ville jeg gerne gå tilbage og gøre det om. Så nogle gange så tager jeg på biblioteket for at tage en bog og læse i den. Jeg står tidligt op hver morgen for at bede for mig selv og for min familie, fordi guderne er det vigtigste for mig.